Klokken er blevet 7, og jeg er jo klar over, at der er håndbold i fjernsyn i aften, og der kunne godt sidde en eller anden sjæl her, som havde lyst til at komme hjem og se Danmark spille håndbold. Så vi går i gang til tiden. Jeg vil gerne byde alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til det her borgermøde om lokalplanen for den nye skole. Jeg hedder Flemming Jansen, og jeg er lige begyndt som formand for Teknik- og Miljøudvalget. Så jeg har fået æren af at lede mødet her i aften, og så har jeg fået æren af at stå på gymnasiets talerstol og give sig selv en ære. Den nye skole er jo en sag, der har været drøftet sådan rigtig meget, og været drøftet rigtig meget i den netop overståede valgkamp. Nu her efter valgets resultat, så er byrådet enes om, eller i stor træk enes om, placeringen af skolen ligger fast, at det er her på Poul Martin Møllers Vej, at vi har planer om at bygge skolen. Og vi er glade for, at man har samlet sig omkring den her placering, at det er blevet afgjort, og at borgerne også ved, hvad det er, at man kan regne med. Her i aften der er vi ikke for at diskutere for eller imod skolen, men kun for at diskutere lokalplanen. Og lokalplanen er jo den, der lægger rammerne for, at det kan lade sig gøre at bruge området til at bygge en ny skole, og hvad det er for nogle ting, der skal tages hensyn til. I forhold til trafikken, så kommer vi en lille smule ind på det i aften, men der vil på et senere tidspunkt komme et særskilt møde om trafikken og trafikafviklingen omkring skolen, omkring gymnasiet og hele området her. Og det er fordi, at det afhænger lidt af, hvordan man foreslår at bygge skolen, hvordan trafikafviklingen skal være. Men der er også interessenter fra selv fra andre steder, som har en hel masse meninger om, hvordan vi skal lave trafikken. Så der vil I på et senere tidspunkt blive indbudt til et møde, og så kan man komme til at diskutere de her parkeringsforhold og hvad der ellers er. Og det ved vi jo er noget, som interesserer mange af vores borgere rigtig meget. Lokalplanen her, den skal sikre muligheden for at bygge en skole. Dermed placeringen lagt op til en campustanke, hvor vi prøver på at tænke en folkeskole sammen med gymnasiet og sammen med selvfølgelig uddannelser, og for den sags skyld også andre uddannelsestilbud. Og grunden til, at vi har taget den tanke ind i byrådet, det er jo for at styrke uddannelserne. Det er for at give de unge mennesker bedre muligheder for at vælge uddannelse. Det er for at skabe en sammenhæng mellem folkeskolen og de andre steder og lette overgangen fra det ene til det andet. Og vi kan i hvert fald se i Guldborgsund Kommune, at vi har en udfordring med at styrke vores uddannelser, med at få inspireret vores unge mennesker til at tage så meget uddannelse som muligt. Og vi mener, at set i det lys, så er det faktisk en rigtig god idé at prøve at tænke i skolemiljø og i ungdomsmiljø. Og det er det, der er baggrunden for, at vi har valgt placeringen her tæt på de andre uddannelsesinstitutioner. Der har forud for den her lokalplan været holdt en række møder med forskellige parter, som man har involveret, brugergrupper og andet. Og det har været med til, at der er formuleret en række krav og ønsker til projektet. Det er blevet samlet i en totalentreprise, der sammen med lokalplanen skal sikre, at det bliver et godt skolebyggeri, som vi får lavet herude. Planen for i aften det er, at først om lidt giver jeg ordet til vores byplanlægger, Dennis Grønbæk, som vil gennemgå planen for jer. Når han har gjort det, så holder vi en lille pause, og der vil vi være vært ved en øl eller en vand ned hernede bagved. Og efter pausen, der vil være mulighed for spørgsmål. Så kommer I tanke om spørgsmål undervejs, mens Dennis han gennemgår oplægget, så husk dem eller skriv dem ned, og så får I lejlighed til at stille spørgsmålene, når først vi har holdt en pause. Vi er her i aften for at lytte, og vi tager de ting med, som der bliver nævnt, det bliver skrevet ned, og vi lytter til de kommentarer og forslag og gode idéer, der kommer. Det er jo hele ideen i at holde borgermøder. Det her lokalplanforslag, det har byrådet den 14. november vedtaget og sendt i offentlig høring i 8 uger. Og der er frist indtil den 25. januar for at komme bemærkninger til forslaget. I skal være opmærksom på, at hvis man har nogle høringssvar, nogle bemærkninger eller noget andet, så skal det sendes skriftligt til Guldborgsund Kommune. Og det skal være inden den 25. januar, hvis de skal komme i betragtning og blive samlet som de høringssvar, vi får ind, og som vi tager hensyn til ved det endelige lokalplanforslag. Det var sådan mine indledende bemærkninger, og så vil jeg give ordet til en håndbæk. Værsgo. Ja,
Jeg vil gennemgå lokalplanen sådan kort. Jeg vil ikke komme ind omkring det hele, fordi så tror jeg, at vi kan sidde her rigtig længe. Men jeg er lige så omkring de kort. Omkring nogle kort til, vigtige punkter i lokalplanen. Ja, teknik er jo noget dejligt nok. Hvis vi først kigger på, hvad en lokalplan er, så er det en ramme for et konkret sted i kommunen. En konkret plan, der giver nogle muligheder, men også nogle begrænsninger i de bestemmelser, der nu står i en lokalplan. Vi kan ikke bare stille bestemmelser om alt det, vi gerne vil. Det kunne vi jo meget godt ønske, men der er nogle begrænsninger for, hvad det er, vi må regulere i sådan en lokalplan. Vi har sådan en tommelfingerregel, der hedder, at det er alt det, man kan se med øjet, og hvordan det skal se ud. Det vil sige det bebyggede miljø med hensyn til hus og andre ting. En lokalplan, den omhandler så kun fremtidige forhold. Det vil sige, at hvis man vedtager en lokalplan, for eksempel for en ny skole, jamen så er der ikke nogen, der siger, at man skal bygge skolen. Det er først, når man nu tager nogle initiativer til at bygge det, jamen så skal det så også være i overensstemmelse med lokalplanen. Og det er så med det forbehold, at nogle gange så kan man godt give en dispensation til mindre ting i lokalplanen. Som Jens sagde, så er den lokalplan, vi har for at diskutere i aften, det er lokalplan 169, ny byskole. Og den, som Flemming sagde, så har den jo været i, så er byrådet jo vedtaget og sendt ud i offentlig høring i 8 uger, og den høringsfrist udløber den 25. januar. Området lokalplanen dækker, det er herovre ved siden af, på grund af Martin Møllers vej. Området det er afgrænset mod nord af Sæt og mod Kalamarskolen, som vi står på nu. Og så er Nykøbing F-halve mod syd, og så Skovallien mod øst. Selve formålet med lokalplanen, grund til at vi sådan er her, og det er også de bestemmelser, der er i formålsparagraffen i lokalplanen, jamen det er jo selvfølgelig, at vi skal kunne lave en ny skole. Og hvis vi kigger på de tre første, jamen så handler det jo om, at vi skal kunne bygge en ny skole, og vi skal kunne lave de nødvendige udarealer, der nu er til sæsonskolen. Og så er et af formålene med lokalplanen så også at sikre, at når vi så bliver enige om noget trafik, jamen så kan trafikplanen også indeholdes i lokalplanen. Og det gælder både for den nye skole, men også for de bygninger, der er lov til at blive her i forhold. Hvis vi kigger på anvendelsesparagrafferne, så kan man også se, at lokalplanen den er delt op i to delområder. Der er delområde 1 og delområde 2, hvor delområde 1 det i høj grad er de boliger, som får lov til at blive, mens at delområde 2 det er det, der udlægges til de nye skolebyggeri. Jeg vil ikke komme så meget ind på bestemmelserne i delområde 1, fordi de går i bredt udfang ud på, egentlig, at det der er der i forvejen, jamen det skal have lov til at blive, og det skal have lov til at fortsætte, som det er. Delområde 2, jamen altså anvendelsen til det, det er jo, at det kan anvendes til fritidsformål, eller til skolebrug i første omgang, men derudover så er der også fastsat en bestemmelse, som sikrer, at skolen, jamen den kan jo bruges til fritidsformål ud over skolebrug. Det vil sige, hvis der nu er nogle foreninger eller noget andet, som kan bruge skolen efter en normal skoletid, jamen så kan man godt bruge skolen til det også. Og så er der selvfølgelig sat bestemmelse om, at uden deres arealerne, jamen de skal selvfølgelig bruges til skolen. Det er jo klart. Det er også inden for delområde 2, at man skal kunne håndtere trafik. Det er sådan, der skal i hvert fald være mulighed for det. Som Flemming sagde, jamen så opstiller lokalplanen rammerne, og det vil jo så også sige, at jamen, der er mulighed for, at der kommer trafik i det her område, men så må tiden så vise, hvordan det mere nøjagtigt kommer til at se ud. Kigger vi på placering og omfang af byggeriet, jamen så er der
i lokalplanen udlagt et byggefelt. Det er det, man kan se med blot skraveret heroppe. Den samlede bebyggelsesprocent, den må ikke overstige 40%, og der må højst bygges i 2 etager. Det er det, der også er angivet i kommuneplanens rammebestemmelser. Samlet set så giver det mulighed for at bygge et sted mellem 22.000 og 23.000 kvadratmeter. Placeringen, den er beskrevet i lokalplanen som, at den skal placeres således, at der opnås en sammenhæng med de omkringliggende uddannelsesinstitutioner. Og det er, som Flemming siger, på baggrund af den her campus-tanke, at der skal være mulighed for at tænke det her sammen. Står der så godt nok, at der kun tillades byggeri inden for det blokskrevede område. Det gælder så skolen. Fordi der er også bestemmelse i lokalplanen, der sikrer, at uden for byggefeltet, jamen der kan godt etablere sådan nogle mindre bebyggelser, skure til f.eks. cykler og den slags ting, der nu er nødvendigt i forhold til udnyttelsen af frie arealer. Hvordan skal skolen så se ud? Altså, man kan sige, at den nøjagtige udseende af skolen, det ved vi ikke helt nu, fordi det er noget af det totale entreprise, den skal vise. Men lokalplanen, den opstiller nogle rammer, som hedder, at det skal være høj arkitektonisk kvalitet og et nutidigt formsprog. Og samtidig så skal det opføres i holdbare og smidige materialer. Og det er nogle af de bestemmelser, som er med til at sikre, at når vi nu går ud og bygger en skole, jamen, så er det også et ordentligt byggeri. Og så er der bestemmelse om, at byggeriet det skal opføres i materialer, der ikke giver blinde og blindgener for naboer og forbipasserende. Selvfølgelig, kan man jo sige. Men det er hermed sikret, når det nu står i lokalplanen. Og så er der også vedtaget bestemmelse om, at der må indbygge solfanger, solceller og lignende energibesparende elementer. Og det gælder selvfølgelig også for dem, at de ikke må være til gene for naboer og forbipasserende. Så er der bebyggelsen uden for byggefelter. Som jeg sagde, så er det meningen, at det skal være mindre bygninger til cykler og sådan noget. Og det er så også det bestemmelse med hensyn til udformningen af bygninger, at de afspejler. Der er f.eks. noget med, hvilket materiale det skal laves af og sammenhængning osv. Hvis vi så kigger på uden for arealer, eller udenomsarealer, så er der i lokalplanen stillet krav om, at der skal være et beplantningsbælte, eller det beplantningsbælte, der allerede er i forvejen ude på skovlinjen, jamen det skal i videst mulig omfang bevares. Og det skal det, både fordi, at det virker som en god adskillelse mellem skovlinjen og et kommende skolebyggeri, men også fordi, at det er en pæn indgang, når vi kører ind i Nykøbing. Det er jo noget, mange mennesker ser, når de kører ind til Nykøbing hver dag. Så det skal i videst muligt omfang bevares. Så er det jo klart, at hvis der nu sker et eller andet, så må man jo godt fælde et træ eller sådan noget. Det er ikke fordi det hele er fred, men det er sådan, skal som udgangspunkt bevares. Så er der så også en bestemmelse om, at hvis det skulle blive nødvendigt i forbindelse med trafikken at lave en ind- og udkørsel ud til skovlinjen, jamen så er der også mulighed for det. Resten af arealerne, de skal indrettes til brug for skole. Det var også det, jeg kom lidt ind på under anvendelsen. Og så er der vedtaget bestemmelse om, at man kan etablere mindre bakker op til 3 meter. Og det er fordi, når vi laver lokalplaner hjem, så har vi en bestemmelse med, der omhandler terrænregulering, for at undgå, at folk de bygger en pæn lille bakke, og så laver deres hus op på toppen. Men i sådan en situation, når man nu laver noget skolebyggeri, så kunne det jo blive nødvendigt at lave en lille bakke til en svævebane eller så videre, og det sikrer den her bestemmelse så, at der er mulighed for, så vi også får mulighed for at lave noget, man kan bruge ved skolen. Belægningen på området, jamen det skal fortrinsvis etableres som permeabel belægning, hvilket vil sige, at regnvand det skal som udgangspunkt kunne trække ned igennem. Og det er medtaget for at sikre, at regnvandet det ligesom sådan kan komme bort, og vi ikke sådan lige pludselig står med masser af regnvand. Og så den sidste bestemmelse, jeg lige vil nævne under det her, det er, at hvis man laver noget etablering eller parkeringsanlæg,
jamen, så skal det gives et grønt udseende, og at det skal brydes med vertikale elementer, f.eks. træer. Og det er for at undgå, at vi får de her store, sorte, kedelige parkeringsarealer, men at der i stedet for kommer noget, der kan bryde det lidt op og give det et lidt grønt udseende. Træer, det er jo så bare givet som et eksempel, og der kunne findes andre elementer, man også kunne bruge. Men det er jo så en af de her rammer, lokalplanen stiller op. Det sidste, jeg lige vil komme ind på, det er sådan lidt diverse. Og det her øverste, det omhandler også regnvand lidt i forlængelse af den, der var tidligere. Nemlig, at hvis man så laver nogle større befæstede arealer hjem, så skal der være noget, der kan sikre, at regnvandet det også kan komme væk. Og så er der en bestemmelse medtaget om, at alle udendørsarealer skal indrettes efter to standarder, efter den standard, der omhandler noget med tilgængelighed. Og det er simpelthen for at sikre, at både skolen og udearealerne, jamen de kan være tilgængelige for alle. Og den sidste bestemmelse, jeg har taget med i aften, det er en bestemmelse, der hedder, at før ny bebyggelse tages i brug, skal de for den pågældende bebyggelse nødvendige parkeringsareal og friarealer være etableret. Det vil sige, at før man kan begynde at bruge skolen, jamen så skal man have sikret, at der er de parkeringspladser, der skal være, og der skal være taget hånd om de grønne områder. Og så til sidst, så vil jeg bare lige gentage, hvad Flemming han sagde, at indsigelser og kommentarer, jamen de skal afleveres skriftligt, og der er en e-mailadresse, og så er der en almindelig postadresse. Og de står også i lokalplanforslaget og kan også findes på kommunens hjemmeside. Det var det, jeg lige havde første omgang. Jamen, tak for det. Det gik jo sådan pænt hurtigt. Det næste alt for tidligt at holde pause alligevel, selvom jeg har sagt, at vi skulle vente til efter pausen. Så jeg tror, vi begynder med nogle spørgsmål nu. Og I skal være velkommen til at spørge til det meste. Og vi har taget nogle af kommunens folk med, så der vil også kunne svares på næsten alt. Men så det vil vi forsøge på. Så I skal ikke holde jer tilbage. Vi er klar til at modtage nogle spørgsmål. Der er det første heroverfra. Jeg har hørt en hel del om tidsfrister i forbindelse med det her byggeri. Og den første tidsfrist, det skulle være 1. februar, om at vi er nogen, der skal følge fra gode lokaler, når jeg ikke fejler noget. Men der er ikke så lang tid til. Så det vil jeg så ikke på mig, da jeg er i dag for mindre ingenting. Men så bliver der nævnt andre tidspunkter, 1. april, eller når omkring påske, når omkring sommerferie. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad op ad og ned på de her tidspunkter. Jeg har hørt, at man skal tage gode bygninger ned den 29. marts, når man har fundet hovedentreprenøren, og så går man altså i gang. Er der nogen af de tidsfrister, der overhovedet holder? Når jeg spørger, så er det på vegne af sælgerklubberne i Guldborgsund Kommune, fordi det skaber en enorm usikkerhed, og det er jo muligt at planlægge noget for det her halvår her. Og det er der. Jeg er gode grunde meget utilfredshed med, så vi vil gerne efterhånden vide noget. Jeg ved ikke, hvor I har de tidsfrister fra, og jeg ved ikke, hvem der har givet indtryk af, at det er lige sådan, men jeg kan i hvert fald sige, så langt som processen er nu, så er man jo i gang med at lave udbud, og skal have udbud, skal jeg få en entreprenør. Men jeg skal sikre, at I får de tidsfrister, som vi har, det skal blive sendt til sælgerklubberne, sådan så I så godt som det er muligt nu, så skal I nok følge med, sådan så I også kan tage bestik af det, og kan planlægge, men også at man ikke bliver nervøs unødigt, hvad det er sagt. Så det sørger vi for, at det tilgår jer. Det gælder naturligvis alle foreningerne. Det skal vi sørge for, at I får besked om. Mit navn er Palle Stryen. Jeg kunne godt tænke mig at spørge om jeres afvanding på området, fordi nu jeg passer hele Vestenborg hjemme i øjeblikket, de grønne områder. Og sådan som vi har lige nu i den Falsterhallen, alle de grønne områder, der er der, lige snart der kommer mere end 20 millioner vand, så står der vand overalt, så de stort set ikke kan bruges til noget som helst. Og du nævnte lige før, at afvandingen skulle ske naturligt. Det vil altså sige, at hvis det er naturligt, at der skal stå vand, så kan børnene jo ikke bruge de arealer.
der skal ikke være parkeringsplads for det hele familien. Og til de grønne områder, det er jo så dig, Flemming, der er kommet ind i det. Der vil jeg sige, at jeg synes, det er dejligt, at man træer buske. Men tag nu tænk på, at det skal passes, når I engang anlægger det. For det kan blive fantastisk smukt område. Ingen tvivl om det, der er. Men tag nu plant nogle buske og nogle træer, som man kan arbejde omkring på en måde, så ikke man skal have 20 mand til at gå og hakke. For vi ved godt, hvad økonomi er i kommunens fremadrettet. Men vi kan godt lave et pænt område, der kan holdes med et bunddække på en eller anden måde med flis, der så også ser godt ud med pæne træer. For jeg tror helt sikkert på, at det godt kan blive et dejligt område. Det eneste, jeg ikke rigtig kan forstå fra kommunens side, det er, at nu når jeg har kommet så meget hernede og de sidste 4 år, det er, hvorfor man ikke tager alle bygningerne med i et hug. Fordi man blander nogle sindslige, nogle der har psykiske problemer nede i det ene hjørne, og så sætter man seniorklubberne og noget andet nede i enden, og så bygger man en ny skole foran. Jeg ved ikke, om de kan arbejde sammen, men selvfølgelig kan de sikkert det, for de ældre, de er også unge mennesker. Men i en eller anden helhed, så kunne man måske bruge de bygninger, som der er lejligheder i, dem kunne man måske bruge til et eller andet formål, til undervisning, til sport, eller hvad ved jeg, hvor man kunne lave et eller andet spændende lige over, så man ligesom fik det hele. For jeg ved godt, det er ikke jeres område lige over, det er et boligselskab, der hører under. Og så til trafikplanen. Jeg ved godt, vi ikke må nævne det, men mit forslag, det er egentlig ganske enkelt at lave en trafikplan. Det er fordi, hvis man bare laver en ensrettet vej rundt, så giver det ikke de store problemer. Op fra selv, hvor vi drejer ned lige op af Poul Martin Møllers vej, og så ensrettet rundt. Men tag lige og udvide vejen lidt op bagved til Faster. Der har I lavet en vej, som fungerer fantastisk for byen. Men når der kommer en bybus, eller vi kommer med en trailer efter bilen, så kan vi ikke komme rundt om hjørnet andet, at nu trafikanterne skal holde tilbage, indtil vi ikke kommer rundt. Havde nu lige lavet den lidt større, så havde vi løst et stort problem der, fordi der holder vi samtidig kø på grund af, at vi kan møde hinanden. Men ellers, jeg ser frem til, at det bliver et meget spændende projekt at følge. Jeg ved godt, at der er nogen, som genhuses, problemerne vil blive løst. Og vi skal se fremad, vi skal ikke se negativt på det nu, men vi skal se fremad. Så håber jeg, at de der fantastiske boremaskiner, der har lavet jordprøver, at de viser, at det kan lade sig gøre at bygge det her. Jeg vil kun ønske alt held og lykke. Jeg ser fremad til, at det bliver et flot område. Ja, men hvis jeg skal tage det fra den bagerste ende af, så kan man sige, at det her trafik, det har vi hørt, og der kommer som sagt selvstændig noget omkring trafik. Og de muligheder. Så kan du have nogle betragtninger omkring, om man skulle tage hele Vestensborgscenteret. Det vil bare sige, det er et langt forhandlingsforløb med forskellige grupper og foreninger og interessenter, også forskellige politiske holdninger til, hvor stor en del af området man skulle bruge. Og det er landet i en aftale, som alle kan stå indenfor. Og derfor så er der nok ikke lige nogen mulighed for at ændre på det. Og det har ligesom også lagt fast med de byggefelter, som vi diskuterer her i dag. Så til dit spørgsmål omkring vedligehold og sådan noget, altså der, som Lennie siger, så skal det være en smuk parkeringsplads, og vi er selvfølgelig klar over, at det er en skole, man bygger. Vi er også klar over, at der er unge mennesker herude, og det er vores folk i forvaltningen naturligvis også klar over, så man tager hensyn til det ved planlægningen, altså at det kan holde til at blive brugt, at det kan blive ved med at være smukt, også selvom det bliver brugt, fordi det er jo en af pointerne, at sådan en plads, hvis den skal se fint ud, så skal den kunne tåle, at brugen har. Men de bemærkninger tager vi selvfølgelig med hjem også. Så det omkring afvandingen. Det er nogle af andre, der er klogere på, end jeg er. Så... Ja, altså man kan jo sige sådan, at hvordan det nøjagtigt skal laves, jamen det må man jo tage stilling til, når man begynder at finde ud af, hvordan er det skal se ud. Vi har jo prøvet i lokalplanen at sikre os, at man i hvert fald tænker det ind, og man forholder sig til, jamen når man begynder at lave projektet, jamen hvordan skal man så afvande det? Så det må jo komme, når man finder ud af mere nøjagtigt, hvordan det skal se ud, at så begynder man også at tænke over, jamen, hvad gør man her hernede? Jeg har et spørgsmål her. Jeg hedder Uffe Hansen. Jeg vil godt spørge om, analyseresultaterne, for de to sætter prøvekurringer, der blev lavet nogle kurringer her først på året, der blev lavet nogle kurringer først på året af et eller andet firma.
Men her lige omkring 1. november, der var det fra Geodæsisk Institut og lavede nogle de her belastningsprøver. De borer nogle huller, de borer et hul i græsplænen lige ved nummer 22, og de borer et hul i græsplænen ved nummer 20, og de borer et hul i græsplænen over ved de store birketræer. Jeg talte med de to mænd, der har fast ind, de har borer det og sætte det i folkeværelse, der endte et sted, skulle de mindre end 3 meter ned for at finde op på. Det er alt sammen mindst 3 meter gammel lodsplads, de skal igennem, og det sagde de til mig, jeg har ikke fandt på det. De sagde bare, at det kan man ikke bygge på, og det kommer til at koste rigtig mange penge. Det var det, de sagde. Der må ligge en analyserapport, der må ligge nogle papirer på den undersøgelse, der laver det her. Det var den ene ting. Det andet spørgsmål, jeg har, det er sådan, at jeg afførte en fjernsynsudsendelse i aftes, hvor de var inde og fortælle, at kommunernes landsforening og så finansministeriet, de havde påbegyndt forhandlinger om budget 2015. Og Bjarne Corydon sagde, at de satsede på et anlægsstop for 2015. Det kom bare til ligesom at starte nogle tanker for mig. Tak. Det sidste kan være, Claus Tykke kan kommentere mere på. Men altså i forhold til byggeriet her, så er det jo finansieret i den aftale, vi har lavet. Og det har vi jo, sikret os inden, at vi gik i gang med det, at kommunen naturligvis har enten lånetilsavn eller har penge til det selv, sådan så vi fra vores del har finansieret. Så kan der godt komme nogle andre regeringstiltag, men det kan jeg ikke på nogen måde forestille mig, kan påvirke et projekt, som man både har besluttet og planlagt og taget stilling til på et tidligt tidspunkt. Men brugerprøven, det ved Søren noget om, så det vil han lige sige noget om. Ja, altså det er rigtigt, det er at lave 2 sæt brugerprøver derude. Det er lavet det første sæt for at afdække jordlægget, hvordan det ser ud derude. De lavede for godt og vel års tid siden, som jeg venter, eller års tid siden cirka. Det viser, at vi har brugt ned til lærlaget, altså det her vilde lærlag, som ligger nede, og det ligger på den grund fra omkring 1,20 m og ned til omkring 2,30 m, hvilket er meget normalt. Og det er ikke på nogen af de prøver, der er udfundet i selve det felt, hvor vi bygger, fundet lodspladsaffald i de prøver. Belastningsprøverne, som er taget nu, er taget for at give entreprenørerne de muligheder, der er for at lave konstruktionerne, så de er bærende på de rigtige steder, så de kan lave belastningerne. Der skal herefter laves nogle mere præcise geodæiske undersøgelser, når vi kommer længere hen i byggeprocessen. Men de giver heller ikke anledning til forundring. Altså, den udlægning, jeg hører her, kan vi ikke genkende det til. Jeg så det bare. Ja, og vi har rent faktisk 2 stående åbne derude ved, hvor vi måler grundvand på. Og der følger vi grundvandet op og ned. Vi ser ikke i det, vi har set derude, noget, som er atypisk for området. Bare kort om anlægsstop, så er det sådan, at det er rigtigt, det har finansministeren varslet. Det gjorde han også i sidste uge i Aalborg, hvor nogle af os var oppe. Men det er jo de forhandlinger, der går for kommunens økonomi fra 15 og fremadrettet. Og det vil ikke have nogen indflydelse på de, altså de penge, der er til skole. Det er jo penge, vi allerede har, kan man sige. Så det vil ikke påvirke allerede igangsat eller planlagt aktiviteter. Men det er ikke anlægsstop, det er sådan en anlægsstyring, så det vil ikke påvirke nogen. Vi har penge. Ja, der er mulighed for flere spørgsmål. Jens Jørgensen, at det var hensyn til de der borebrøver. Hvor dybt har man været nede for at lave de borebrøver? Og vi har jo konstateret over omkring ved grænsningsanlægget, den gang, da man lavede skovanlægget, der gik med nogle 17 meter ned og fandt dernede under et stort hul, hvor man ikke har været dybden på. Der skulle han være piloteret under skovalene, men det blev der ikke, fordi der var det hul lige under. Så har vi nået det samme her. Tak. Det byggefelt, vi opererer i, det er selvfølgelig det, der er skraveret. Og vi har været nede, så vi har ramt det her bil. Altså det er det jordlag, som ikke har været berørt, altså lerjordlag. Og det er, som jeg siger, det ligger nede i. Jeg tror da, vi var længst nede, der var en enkelt, der var nede på 72, og så lå de lige omkring 2,30, 2,40, nogen helt op omkring 1,20 meter.
Vi har også været fundet de gamle arkiver fra, da man byggede Næstensportcenteret. Og den er bygget på ler. Altså der kan vi se, at selve ingeniørkælderen, som ligger under Næstensportcenteret nede, det er bygget ned i lærlaget. Og det passer også meget godt overens med det, vi kan se i de prøver, vi har taget. Det er lerjord i hele der, hvor Næstensportcenteret ligger. Og når man går op i, jeg tror det er ikke de gamle forstanderbolig, det ligger op i den anden del deroppe, op i, helt op i hjørnet deroppe, det var der, hvor det var en lille smule nul i de prøver, vi tog. Men Vestensportcenteret, hvor Vestensportcenteret ligger, der ligger lærlaget lige med kældergulvet, sådan set i Vestensportcenteret. Hvilket er også det, vi har observeret, når vi har været ude, når vi har kloakker derude. Det er blandt andet en årsag til det. Det er altid at være et problem med kloakker. Mit navn er Kjell Andersen. Det, som jeg synes, der er spændende, det er, at man er i gang med at etablere sig i en campus, hvor mange visioner og tanker kan udvikles fra forskellige vinkler. Og derfor synes jeg, at sådan en folkeskole måske også burde have visionerne og drømmene om, hvad det er for et samfund, vi er på vej imod. Og derfor så savner jeg måske lidt, altså nogle bestemmelser eller nogle visioner for, hvad er den her skole, vi skal kunne på det visionære plan. Og afhængig med hvad er de ting, som man tænker i, når man tænker bæredygtigt. Det gør mange andre, altså realvalg, noget med, altså også den rent undervisningsmæssige del af det, kan være et demonstrationsprojekt for forskellige tanker, der gør sig i samfundet, og de ting, vi kommer op imod. Så det synes jeg i hvert fald vil være meget smukt, hvis det også fremgiver lokalplanen. Altså, sådan nogle tanker var indtænkt i de kommende projekter. Det kunne der komme en rigtig spændende politisk debat ud af, for det indgår ikke i lokalplanen, for det er rent teknisk det, vi arbejder med nu. Men det er jo ikke sådan, at der ikke er nogen visioner for skolen. Jeg ved ikke, om Janne hun tør give et meget lille bitte bud på det. Det er sådan, at Janne hun er formand for den styregruppe, der arbejder med skolen. Og Jannes opgave er sådan set at interessere sig for det, der skal ske inden for væggene, hvor man kan sige, at det vi tager i dag, det er så grunden og beliggenheden og de ydre rammer. Men hele oplægget, grunden til, at vi overhovedet ønsker en ny skole, er jo netop af nogle visionære grunde. Det er jo netop for at tro på ungdommen, det er jo netop for at løfte uddannelsesniveauet, det er netop for at prøve at sige, at hvis der skal gøres noget for skolen, skulle vi så ikke prøve at gøre det i et nyt samarbejde, på en ny måde. Og når vi kigger på SELF ligger lige her, og gymnasiet ligger lige her, hvis man tænker på, at der kunne være nogle overgange både med lærer og med noget andet, så er der jo rigtig mange spændende perspektiver i det, som rækker ned til næste generation, som forhåbentlig vil tage imod det og så sige, det var godt. Jeg vil godt sige omkring placeringen her, så skal man være opmærksom på, at vi politisk har synes, det er en rigtig god idé med placeringen, men forslaget kommer sådan set fra Rejbogsskolen eller Fjordskolen, hvor man havde tænkt lidt frem og sagt, hvis vi skal noget nyt, hvad er det så, vi skal? Og der pegede man faktisk på det her, så æren eller den tvivlsomme ære, det er sådan ligesom man ser det, tilkommer måske bestyrelsen, det er jo som netop tog de store briller på og sagde, hvad ville være ideelt, hvis vi skulle se bort fra, og jeg synes egentlig, det er det storsindede af en skole, at sige, vi peger faktisk ikke på os selv, vi peger faktisk et andet sted hen, fordi vi egentlig gerne vil række ud efter noget, der er større end det, vi har i dag. Og det synes jeg egentlig tjener dem til ære, at man har prøvet. Men ja, det kan være, du lige kan sætte et par ord på det. Det bliver meget kort, men altså, der går jo sideløbende jo mange processer, og jeg vil sige, at skolen er nået rigtig, rigtig langt i forhold til det her arbejde. Skolen har været virkelig aktive medspillere i hele processen omkring de input, der har skulle være til de arkitekter, der nu er i gang med og skal kigge på hele det her forløb. Vi har jo fået præsenteret tre skoler, som vi er i gang med at kigge på nu. Og hele det her rigtig spændende opgave, det er i virkeligheden det mest spændende i hele det her projekt, nemlig hvad er det egentlig, der skal foregå inden på skolen, det har været foregået sideløbende med, og der har skolen en kæmpe stor rolle, og er virkelig, virkelig både konstruktivt og kreativt og visionært til værks. Så vær helt sikker på, at der foregår rigtig meget på den front også. Men det hører jo ikke rigtig til lokalplanen. Det er ikke en del af lokalplanen, det her er rent teknik. Ja, nu er det jo sådan, at
nu snakker jeg jo yderområderne før. For mange år siden, når jeg blev ældre, der sad jeg i skolebestyrelsen i Tænkteskolen i 2 perioder. Så skulle den jo lukkes, og så skulle vi have bygget den der nye skole ude i Nordby. Og da vi så så det skolebyggeri, hvad der er lavet derude, og hvad der er offeret, jeg ved godt, der sidder nogle politikere nu, som ikke har været med til noget af det, og det er slet ikke nogen klandring til nogen af jer overhovedet, fordi det skulle jo gøres så billigt som muligt. Men man bygger en skole på discount, discount, discount. For jeg var med ude og se det mange gange, og vi snakkede meget om det, hvis vi sat i skolestyrelsen i Tænkste. Vi kom fra en grundbygget skole ved Rødsten, som det her smukke byggeri, vi står i dag her. Og så bygger man sådan over det uge, som man nu har renoveret snart for, vi tæller på 10 millioner. Den er 12 år gammel. Hvis vi bygger et hus derhjemme, så hvorfor vi jo ikke så meget, for vi skulle helst holde myntin ude. Der tænker jeg på, og jeg vil gerne pointere meget kraftigt over for jer politikere, at nu skal vi være med til det her kæmpe projekt og byggeri. Tag nu og lad være med at spare de sidste 15-20 millioner, og så byg det dog i nogle mursten eller et eller andet, der kan holde. Også indvendigt. Nordbyskolens indvendige lokaler, de er bygget af materialer, som der simpelthen ikke kan holde. Og det kan godt være, at der er nogen, der siger, at det passer ikke. Men så skulle de tage ud og se på det. Det er gipsplader, der er sat på væggen. Malingen, der bliver brugt til at starte med. Når vi kørte os op ad væggen, så var vi grønne, røde eller blå, hvad farvevæggen nu var. Sådan et byggeri skal vi ikke se igen. Vi skal have et flot byggeri. Når vi bruger penge, skal det også laves ordentligt. Og så lader det koste lidt mere. En anden ting, det er Nykøbing-hallerne. De er jo booket enormt hårdt. Det er alle vores haller i kommunen. Har I tænkt på, om der var mulighed for, at der kunne ligge en hal over for den anden side af vejen, over for græsarealet, over for kalderskolen herinde? Og man var mulighed for at bygge en hal der, som der kan bruges også, fordi der bliver jo problemer, om så vi siger, at vi samler børnene, så er der altså ikke en halv time nok i byen. Så prøv at tænke på det en gang. Jamen, jeg vil sige, der er jo ting på begge dele. Altså, hvis man tager det sidste sidst, så er der jo kigget på, hvad er det for en halvkapacitet. Og i modsætning, hvis vi bygger nogle andre steder, så har det ikke været nødvendigt at bygge en ny hal siden af den skole. Og nogle af de penge, som vi ikke har brugt på at bygge hal, det må vi så kunne bruge på trafiksikring. Vi har også kunne bruge dem på genhusning og på nogle andre ting. Så det perspektiv, det er belyst. Omkring kvaliteten af skolen, så er der vist rigtig mange, der har lært rigtig meget af at bygge en ordentlig skole, fordi Nordby Skole blev bygget discount, som du siger, det er rigtigt, og jeg kan tydeligt huske en stolt udvalgsformand, der havde fået 60 millioner kroner, det skulle han bygge en skole for, og så lavede han om en licitation, og så fik han en skole, og så har han egentlig efterfølgende brugt rigtig mange af de penge, der manglede på istandsættelser. Men Claus Thykjær har netop blevet uddannet planlagt det her og undersøgt, hvad koster skolebyggeriet, hvad er kvadratmeterpriserne, hvad er der rent faktisk bygget for de forskellige steder, og det var Claus Thykjær var ansat, inden han kom til Kolossund, men han var netop bygget en ny skole, som Claus havde været ansvarlig for. Og vi læner os naturligvis op af de byggeregnskaber, der er der, hvor man har fået en skole i tidsvarende kvalitet. Og det er selvfølgelig det er lidt et sidespring til lokalplanen, men der er taget bestik af den situation, og der er gjort op, at der er de penge til rådighed, som en tidsvarende skole i en ordentlig kvalitet koster i projektet her. Og jeg nævnte de datoer før, så kommer de fra jer selv, fra politikere. De kommer i hvert fald fra Bernie Jørgensen og Ivar Trapper, som vi har holdt møder med her sidste år i 2013. Så jeg mener ikke, det er så overraskende for, at man venter det ikke at håndtere i andre områder, der foregår, at de datoer har været fremme. Så vil jeg gerne sige omkring byggeri, for jeg er enig med dem, der siger, at det skal bygges ordentligt, hvis det skal bygges. Det kan ikke betale sig at spare 25 millioner af, så lukker vi bare nogle flere penge i de schweiziske banker, som jeg er så god til. Men lad det være kun en sige bemærkning. Nej, jeg læser et kort øjeblik, den giver ikke kloge hoveder, for så var den skrevet af en interiør. Nej, den er skrevet af en, der er endnu klogere. Det er en, der her, den her kloge hænder, der var skrevet af en mur, der her Mathias Tesfaye. Han beskriver, hvordan metrobyggeriet egentlig er her for et par år siden. Det blev jo ikke nomineret til at være blandt de 10 bedste byggerier i verden. Det viser sig, at det er slet ikke tilfældet. Når en murer
og en snækker og en tømmer begynder at kigge på det, så løber vandet den forkerte vej, og der er skimmelsvamp, og der er alt muligt galt. Ikke desto mindre er det nomineret over selv i USA til den bedste byggerier i verden. Det fortæller noget om, hvad der sker inden for byggebranchen. Nemlig, at det er andre kræfter, der bestemmer. Ingeniører er gode til at slå streger og ting og sager, men de er ikke særlig praktiske. Jeg tror, man skal overveje at sætte håndværkere på som rådgiver, når man bygger. Det vil være en rigtig god del og virkelig fremadrettet at få gjort. Fordi det mangler også i danske byggerier. Det kan godt være, at vi siger godt udefra, men det er sminket. Det er ofte befængt med fejl. Så det er noget, jeg synes, politikere skal være meget opmærksomme på. Jeg tror, det vil interessere 3F mig. Ja. Jeg skal høre, om der er ved at være flere spørgsmål. Der var et til her fra Uffe. Jeg sidder og kommer til at tænke på delområde nummer 1. Den lokalplan, der formodentlig ligger der, ja, den satser på, at det skal være beskyttet i boligen fortsat. Må der være andet end beskyttet i boligen, fordi jeg har mange gange snakket med nogle af de mennesker, der bor der, og jeg er fuldstændig sikker på, at de vil have det rigtig, rigtig dårligt ved at bo i nærheden af skole med den støj. Det er nogle mennesker, der ikke kan håndtere det. Har I tænkt på det? Jeg ved ikke, hvad det er. Som udgangspunkt, så er det meningen, at det skal bare fortsætte, som det er. Men der står ikke sådan direkte, at det skal være beskyttede boliger. Det er sådan en lidt bredere term. Så der vil nok være mulighed for, at man kan finde nogle alternativer, hvis det skulle blive nødvendigt. Det vil godt sige, at der ikke er nogen planer om at flytte de mennesker, der bor i de boliger, og man kan diskutere det med støj, men de har boet lige over på gymnasiet indtil nu, og der er der en vis støjniveau her ude fra gymnasiet, også sådan en eftermiddag, hvor man henter ungene inden for os der. Altså, med al min erfaring fra det sociale område, så kan jeg ikke forestille mig, at det i sig selv er noget problem, eller det er det ikke. Men altså, mennesker, der har forskellige problemer, kan sagtens bo ved siden af hinanden. Det handler om, hvordan vi er sammen, og det handler om, hvordan vi indretter os sammen. Det kan sagtens lade sig gøre. Og der er ikke nogen planer om at ændre på det. Det er netop en af de hensyn, der er taget, det er, at det skal ikke gå ud over de mennesker, der bor på den adresse der. Så det har vi taget. Det kan jo ikke nogen af os, der kan sige, men altså, jeg siger bare, at forvejen har der jo været en hel del støj i og med gymnasiet, det ligger lige ved siden af. Hans skole ligger hernede, og der er... Ja, det er rigtigt, at det kommer tættere på det. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Jeg siger bare, det er jo ikke sådan, at man har boet i et fuldstændig fredeligt område, hvor der ikke har været nogen menneske i nærheden hidtil. Men der bliver selvfølgelig en lidt større belastning. Men altså, der er nogen, der snakker på, så skal man skynde sig at flytte sig langt, langt væk fra hinanden. Det kan også være, at man skal prøve at blive dygtig til at være sammen og bo ved siden af hinanden. Det tror jeg bestemt på, at også er en mulighed. Er der flere spørgsmål? Det var et her. Linda Sørensen, jeg har sådan et lidt mere lavpraktisk spørgsmål til, I siger, det møde, der vil komme omkring trafikken i området derude, så måske er det, jeg har flere spørgsmål til. Er det noget, vi vil indkalde til på samme måde som nu? Og vil der komme en høringsperiode igen i forbindelse med trafikforhold, eller er det noget, vi skal tage holde for nu i vores indsigelse og høringsmål? Ja, det kan jeg prøve at svare på. Trafikken er en meget kompliceret størrelse, og der vil vi gerne inddrage dels alle institutionerne herude i området, men også skolebestyrelsen, altså Jarlinde. Så det arbejde, vi sætter i gang, vi sætter på, at vi har i hvert fald alle de store spørgsmål i forhold til trafikafvikling, men vi gerne skulle have svar på dem omkring maj. Så inden da, der tager vi kontakt til jer i forhold til løsninger. Og specielt alle de krydsninger, der skal være omkring Kåbensvej osv. For det drøfter sammen her. Ja, altså der bliver også et offentligt møde og en høring ligesom, i forhold til lokalen. Ja. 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 Ja, det gør jeg. Nej, den får sin egen forløb. Er der flere spørgsmål? Kommentarer eller noget andet? Der er lige en herovre. Tak.
bare lige en afgørelse, at på et tidspunkt der blev ud, at det var, jeg mener, at det var august 2015. Men hvornår tænker man, at skolen så færdig? Er der noget mere? Jeg ved ikke, om der er nyt. Jeg ved heller ikke, om der er nogen, der skal svare på det. De smitter sådan lidt bredt alle sammen. Jeg tror, vi må på... Hvad siger du, 16? Ja. Altså, jeg tror, når vi kender resultatet af de stationer, og hvem der skal bygge osv., så kommer der en procesplan for, hvornår det vil gå. Og jeg tror ikke, jeg vil noget ud, før entreprenøren har været på banen, fordi der kan være forskellige hensyn, der skal tages. Ja. Og det er det sidste spørgsmål. Ja, jeg har det ikke. Er det muligt at få det grundlag, der ligger på, at campustanken er godt fra 0. til 6. klasse, for eksempel? Jeg forstår campustanken fra udskoling til videreuddannelse. Men er det muligt at finde ud af, at det er stødt på, der siger man, at det er ikke særlig godt for udskolingselever og ligge i uddannelsesmiljø. Så jeg har altså en eller anden, og jeg har prøvet at søge på, hvad det er for grundlag, der ligger til, at man har tænkt campustanken for mere end udskoling. Så nu er jeg støder på det, så ser jeg det som folkeskolen, som en del af uddannelsesmiljøet. Det forstår jeg ikke. Men jeg kan godt tænke mig, om jeg kan få noget materiale, eller heldigvis en på, hvad det er, der ligger på det. Altså man kan sige, det er rigtigt nok, at campustanken i forhold til uddannelsesmiljøet henvender sig klart nok til den ældste del af skolen. Men det, som vi faktisk tidligere, da vi for 4 år siden tog stilling til den her nye skolestruktur, tog vi faktisk en politisk principiel beslutning, at vi var tilhængere af hele skoleforløb fra 0. til 9. klasse. At man altså ikke ville skille ad i grundskoler og overbygninger. Og det er egentlig det, der er til grund for, at vi ikke hægter 0. til 6. klasse af. Det, der ligger i opdraget, er jo egentlig, at man siger, at vi prøver at tage det gode fra små skoler ved at lave små afdelinger på skolen. Så jeg tror ikke, at løsningen bliver, at man laver én stor åben skole, hvor alle går sammen. Det bliver nogle små elementer, hvor at man som lille elev sagtens skal være i fred, uden nødvendigvis at skal spise for på samme gymnasieelever. Så jeg tror stadigvæk, vi vil opleve de små skoler i den store skole, hvor de små elever ikke nødvendigvis sådan til dagligt oplever, at de er en del af et campus. Det er rigtigt nok, som du siger, det er måske mere rettet til de store. Det er i hvert fald det, der tiltænker, at brobygningen videre fremadrettet skal være rigtigt. Men skolen er rigtig meget optaget af brobygning i det hele taget, faktisk også. Altså brobygningen fra daginstitutionerne og til skolen. Så det bliver også en del af brobygningstanken hertil. Kirsten Danning, bare en lille kommentar til den, fordi vi er jo i den heldige situation, at vi allerede er i gang med samarbejde med Fjordskolen her fra Katedralskolen. Vi er nemlig ny nordisk skole sammen, og det betyder, at vi har overgang der fra hele fra børnehave til fritidshjem, til Fjordskolen, til gymnasiet. Så vi er allerede i gang med en proces, hvor vi har stor glæde af hinanden. Så vi glæder os rigtig meget til, at vi kan bruge hinanden stadigvæk. Så det er en udvikling af noget af det, som vi allerede er i gang med. I forhold til delområde 2 med den her byggeafdeling her, er det slet ikke tænkt ind, at man ikke lægger bolig eller skolen så tæt på de boliger for de sindslidende? Eller vil man virkelig udvide hele byggefeltet? Grænsen op til, jeg hører godt din forklaring, vi er helt enige om, at der er forslag på at have det som selv, eller have det over på den anden side af vejen ved gymnasiet, som ikke har noget andet end sportsplads imod det område. Men har man virkelig tænkt og bebygge op i det nordlige felt der, så det kommer ind og bliver til skæld lige til de altså det vi har gjort i lokalplanen, det er, at vi har givet mulighed for det. Fordi at byggefeltet er så stort, så betyder det ikke nødvendigvis, at det hele det skal bebygges. Tværtimod, så vil der nok komme mange frie arealer ind imellem det hele. Det er bare her, man har mulighed for at bygge. Den entreprise, der er i gang, jamen den må jo vise, hvor er det mere nøjagtigt, at der skal bygges. Ja, er der flere, der sidder og brænder inde med noget? Man taber noget. Det ser ikke ud til at være tilfældet. Men skal vi så ikke gøre opmærksom på nogle gange, at der er mulighed for at komme skriftlige indsigelser og kommentarer indtil den 25. januar? Og adressen kommer her.
Og der kan I sende en mail, eller I kan sende den på en mini-post til kommunen, og de høringssvar vil du samle sammen, og så vil de indgå i vurderingen af det her forslag. Men ellers vil jeg sige tusind tak for gode spørgsmål og gode spørgelyst, og vi fik vendt mange forskellige ting. Og det er sådan, at kommunen er værd ved at løbe en solade, hvis I har tid til det. Det står hernede bag, det skal I være velkommen til at få skyldet hasken en gang. Men ellers tak for nu, og godt det.